sej var. Hvad fuck er det nu? Så hold nu kæft. Hun er faktisk død, så luk. Det må være synd. For dig. Hvem blev født i et logo? Det gjorde Bente fra fucking kommunen. Hvor du gør? Chokolade, jeg tror bare, du sej var. Du tror... Æd noget chokolade. Hold din kæft, det vil bare lige videre. Hold da kæft. Selv du skulle da heller ikke for god, var. Kom nu, Allan, er du ikke så god alligevel? Det er Bente. Æd nogle ris. Hvad tager Gert fra kommunen? Hold kæft! Hvad er det her? Også fra kommunen. Vi laver en klan, der hedder fra kommunen. Hold kæft, han vil skifte navn hele tiden, han er kraften dårlig. Rigsdag, lav nogle ris og gå. Jeg skal ikke, man kan klare her for dig. Hey, Nico! Kommer du ikke op og leger? Ret mig! Det er fra kommunen. Genoptræning, hvem fik lige oven? Bladstjerne stiger med 5%. Ja, din mor bliver også dyr i sengen, hva'? Det synes jeg også. Hold minuskår, mand. Hold kæft. Allans mor, eller? Luder! Yes.